spiller ikke. Det ved jeg. Hej alle sammen. I dag skal vi dog spille noget Roblox. Ikke Markus? Jo. Nej. Jo. Nej! Jo. Skulle vi ikke bare spille noget Bloxhus? Jo, men hvad er det der, altså? Jamen, så join mig. Join mig. Jeg kan ikke gøre det. Ja, men jeg er jo ligesom på vej ind. Husk, hvad er det dog? Husk at sige det der. Hvem er... Ja, det gør jeg senere. Men hvad der skal eller hvad der skal hjælpe mig med at gøre opgaven? Det er rigtigt. Ikke hvad? Ja. Du skal hjælpe mig med at Jeg gør lige mit svær stort. Nej. Nej, Markus, vi skal lave Gallery Captains. Okay. Jeg glæder dig til, at du opdager det. Det gør jeg også. Hvorfor skulle jeg ikke? Jeg sagde det ikke. Hvad mener du? Jeg fatter ikke, hvad du snakker om. Hæ? Hvad siger du? What are you saying? Det ved jeg ikke. Au! Don't touch my brain. Okay, jeg bruger lige mit... Prøv at se, hvad jeg har. Jeg bruger lige det her. Nej, Markus, du er lige så... Jeg tager det ikke efter det her. Han er så low, jeg tager ham. Men så tager jeg ham ud. Men vi skal have fokus på næste. Hun spidser, Hun spidser, Hvorfor virker det her ikke, altså? Au! Jeg mangler 7 minutter. What the? Markus, skal vi ikke lige tage et andet sted hen? Hvad mener du? Hvad snakker du? Jeg sagde, at jeg går gerne. Nej. Hvor skal vi hen? Lad os bare tage over til junglen. Markus, hvor er dit homepoint? Jungle. Godt. Så mødes vi over i junglen. Bare teleport. Jeg teleporter til Pirate Starter. Ja, det gør vi. Ja, det er jungle. Nej, det hedder ikke junglen, det hedder junglebananen. Og nu er jeg det her junglebanan. Sådan. Easy. Kan du se en kæmpe, der kommer over imod din base? Ja. Kan du se en, der kommer hen imod din base? Nej, hvad snakker jeg om? Base, what? Would you like to fight? Jeg har faktisk glemt at sige det. Ja, vi spiller med Markus i dag. Der er en, der har sådan en fake tutorial. Og så har han soundful og en one-shot. Gjorde han? Ej, han er sgu da dårlig i stil, mand. Jeg dræber ham. Jeg dræber ham. Ja, nå det er dig. Hvor er han? Ha? Hvor er han? Nå, jeg vil have et stort darkblade. Hvad? Jeg vil have et stort darkblade. Nej, hvad laver jeg? What? Nå, men hvad skal vi tage? Jeg vil ikke imod. Skal vi one-shot ham? Jeg kan one-shot dem med mit darkblade. Det kan jeg også. Du har ikke noget darkblade. Nej, men jeg kan one-shot ham med noget andet. Prøv at se, hvor meget det skader. Prøv lige at se det her. Jeg har også næsten max. Jeg har også næsten max i stats i sword. Ej, jeg vil lige se, om jeg kan roll.
jeg skal vente i 13 minutter. Selvom Ja. der står timer. Er der allerede gået 2 timer? Yes, jeg tror, jeg dræbte ham der sounduseren. Men der kommer du lige over til Gorilla King. Okay. Skal jeg da hjælpe dem med at tage ham ud? Huh? Jeg kan one-shot ham. Markus? Balder, Hvad? jeg tror lige mit internet crasher, mand. Sikkert. Internet crasher. Bro, det her det er nogle fake Kitsune Tales. Han prøver at Ja, dræbe jeg mig. Han har ikke engang selv PvP til. Han har ikke engang selv PvP til, hvad det? Han prøver at dræbe mig. Ja. Seriøst, Soundflu, den er så god. Hvis jeg får, hvis det er, jeg får, nej, det var det forkerte move. Hvad skal vi nu? Hvor skal vi tage hen? Hvad skal vi tage hen? Reklame for Fultons. Ja, det er det. Balder, Hvad laver du? sig det der. Sig det der. Sig hvad? Det siger jeg i slutningen, altså. Nå, Balder. Hvad? Det var bare fordi, der var nogen fra min familie, der snakkede. Prøv at sige. Hvor blev du af? Markus? Markus? Ah? Stort Dark Blade. Jeg tænker lige, at jeg går til second seed. Hvad foregår der? Hvad foregår der? Der må der være noget galt. What the fuck? Jeg vil gå herind. Som altid. Jeg tror lige, jeg spiller noget andet. Nå ja, jeg skal lige vise jer det her spil. Hvorfor? Nå, jeg skal også lige ind på min egen private server. Bruh. Bah! Markus, hvad skete der?
Mit internet, du. Ej, Ja. bruh. Spiller Det du er da også stadigvæk? bare... Ja, jeg spiller det der Nerd Games. Det er fordi, jeg skulle bare lige vise... Det her Nerd Games, det er... What? Nå, det er min... Prøv at se alle mine pets. Jeg crasher gamet. Hej, i dag Hvorfor skal vi... liker subscribe? Nej, i dag skal vi crash games. Ja, tid til at crash. Det skal vi i hvert fald ind i det her spil. Ja. Og jeg spiller på iPad lige nu, så jeg crasher bare direkte. Ja, du crasher bare din iPad. Ja. Eller jeg crasher spillet. Ja, jeg fatter heller ikke lige, hvad der er. Godt. Lige nu, jeg er blevet smidt straight. Jeg equipper lige alle mine Titanics. Oh. Er du i en private server? Ja. Jeg går lige ind i min egen private server og ser, om vi kan få det her til at fungere. Altså, hvorfor joiner du ikke min? Det kan jeg ikke. Hvorfor? Du har ikke gjort, så jeg kan join. Nå. What? What? Hvad er der vel? Prøv lige at se. Oh, heck yes. Oh no, det crasher igen. Crashes dit spil igen. Jeps, der gjorde det. Jeg tror ikke rigtig, vi skal spille det, venner. Kan du lide? Nej, måske skal vi lige vente til du kommer hjem til Danmark. Sådan et, Skal vi spille Gym League? Det der, hvor du var slag. Nej, ikke Gym League, ikke Gym League. Hvorfor ikke, venner? Fint så, fint. Men jeg synes bare ikke, at Gym League, det er så sjovt. Kan vi ikke spille noget War Tycoon? Jeg vil gerne lige spille noget War Tycoon. Venner. Ja, jeg vil bare gerne lige spille det. Nej, det har været Sigma Gym. Hvad? Jeg ved godt, at vi sidder, du sidder, og du sidder og taler imens, at vi sidder og optaler. Ja, og? Det ved jeg faktisk ikke. Men der Bruh. Gym. Hvordan du Der er skal... det Gym. Der er en, der hedder Sigma Gym. Hvad er det? Mit game, det crasher, tror jeg. Alle? Nej, jeg kan ikke rigtig... Jeg tror ikke rigtigt, at jeg kan... Kalk. Der er noget... Romeo. Join mig. Men jeg vil ikke spille Gym League, Hvorfor ikke? fordi det er kedeligt. Nej, det er ikke. Hvad skal vi så spille om? Okay, så spørger vi om, skal vi ikke spørge om, hvad kommentaren vil have, at vi skal spille? Jo, men de kan jo ikke skrive det endnu, før videoen kommer ud. Jo, men hvad vil I have, at vi skal spille? Ja, hvad vil du? Skriv det i chatten. Eller Skriv det ned i kommentaren. comment. Men hvad skal vi spille? Jeg skal lige ud og dræbe nogen med min nye helikopter. Say hello to my little friend. Hvad så? Jeg joiner dig. Ja, jeg kommer og henter dig i min nye helikopter. Hvorfor en base har du? Jeg har, Jeg har golf. jeg har Romeo. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde dig.
kører herover, det er i hvert fald ikke dig. Det er dumt. Man kan jo egentlig bare flyve uendeligt i sådan en her. Det behøves ikke rigtig benzin, tror jeg. Okay, er det her den næste ikke din? Hvad? Er den næste efter den her? Jeg tror, jeg har fundet din base. Tror du? Men, som sagt, Nej! krigerne bestemmer... Markus, sæt dig lige ind i din... sæt dig lige ind i din target crammet. Ikke nu, Valter. Jeg skal lige have min våben. Men, Jeg smadrer altså lige den der, der er lige dernede. jeg synes, I skal skrive i kommentarerne, hvad I godt vil se. I skal spille, ikke? Hvad? Kom. Så I bestemmer til hvad jeg godt vil. Ej, der er en, der har sådan en der... Hvad vil I godt have, jeg spiller? Valter, det er ikke mig, det er ikke mig. Eller jo, det er mig. Jo, lad være med at skyde efter mig, lad være. Okay. Du skal... Nej, lad være. Okay, fint. Nej, ikke kom ud af den. Hop ind i den. Ellers så skyd den på mig. Hvor dyr er den der helikopter? Man kan ikke købe den. Ikke rigtigt i hvert fald. Hop ind i... Markus, hvad laver du? Det var ikke mig, Valter. Jo, det var. Du sad i targeten. Jeg så det. Jo, du gjorde. Ja, jo, fordi jeg kom sådan og spæktede dig en lille smule, så sad du ned inde i den derinde. Så det var dig. Så siger vi det. Du ødelagde også alle ting i basen nærmest. Ja, men det var fordi, jeg prøvede at ødelægge din target, Cram, sådan at Ja, den... men du har sgu da også fortjent det, når du ødelægger alt i min base. Men Ikke se op. Markus, jeg har explosive skud. Oh, I don't care. Vil du ikke have det? Hvad? Vil du ikke have det? Jeg er sådan lidt ligeglad. Jeg elsker de her explosive skud. De er ret gode. Lad ind i min base, og jeg lover dig, at jeg ikke skyder dig. Men jeg skal først lige gøre noget med min base. Okay? Nej, Markus. Nej, der er en, der sender et missil efter mig. Okay. Nej, jeg døde til en idiot. XU2 og en skud, der er der med en jet. Det ved jeg. Men Markus, den her helikopter, jeg har, den har aimbot-missiler. Nå. Please sige, at der er nok materiale. Ej. Okay, jeg skal lige vente. Okay, jeg kommer bare lige i mit andet fly. Så kommer jeg bare i den her i stedet for. Den har jeg nok materiale til. Men jeg synes, seerne skal like og subscribe, hvis de godt kan. Det synes jeg faktisk også mega meget. Nå, men Markus, tag lige skjold på din base. jeg har slået min base. Godt. Men, husk at like og subscribe. Ja, det siger det. Eller bare like eller subscribe. Det var begge dele. Ja, helst. Kommer den? Nå. Hvad så? Hvad? Hvad? Hvad gør vi, hvis du rammer? Hvad gør vi, hvis du... Hvad gør vi, hvis du rammer? Hvis du rammer 100 subscribers? Det ved jeg ikke. Det skal jeg lige tænke over. No. Helens bag... Det skal være en 100 sub special. Markus. Det skal være en 100 sub special. Ja. De skal finde fingre. Jeg lukker basen, altså. Ja, men du skal jo komme med ind i min helikopter.
Kom ind i den. Ikke? Nej, vel, du skyder mig. Nej, jeg kan ikke skyde dig, fordi du har stjålet. I'm in my pretty go era. I stay. I'm in this incinerator. Og jeg ved godt, det her med at time i det her spil, det er sådan lidt snyd, men At hvad? det her med at time i det her spil. Jamen, det må vi gerne. Ja, hvorfor må vi ikke det? Det er fordi, at vi laver musik. Ja. Men altså, nej. Men hvad? Hvad? Hvis vi nu skal du ikke prøve at ramme 10 subscribers, og så lave en subscription? Hvad? Skal vi ikke gøre det? Og så når du får 100 subscribers, og så 1000 hvis du får det. Og så Markus, det her det er den nye helikopter. Og så videre. Det er den nye helikopter. Okay, venner. Så jo flere subscribers du får, jo flere subscriptions. Men det er kun hvis man har lavet det. Og jeg er ikke godt. Flyv! Nå. Markus, hvor skal vi så hen? Valter, kan man overhovedet se mig? Nej. Ja. Men jeg tror godt, at de kan høre dig. Ja. Vi skal i hvert fald bare lige prøve at se, om de faktisk kan. Jeg håber godt, at de kan. Ikke? Shit, det lægger for mig lige. Ja, det. Nå. Family friendly time. Jeg fandt, nej, jeg skal revives, vel. Jeg kommer ned til dig. Men jeg skal altså også lige lave en god landing her. Among Us. Skynd dig, Valter. Jeg er lige her ved dig. Bag ved dig. Du bliver nødt til at bare reset. Skynd dig. Markus, bare reset. Vi skal alligevel også have en anden helikopter. Ja, jeg resetter altså også lige. Jeg lægger, Valter. Bøh. Hvorfor hopper du også ud af den? Det var sgu da ikke meningen, Valter, altså. Hvad gjorde du så til at hoppe ud af den? Fuck nu op. Okay, super. Hvad skal vi spille næste gang, vi skal spille noget? Hvad skal vi spille? Hvad skal vi spille? Bare skriv det i chatten, bare skriv det i chatten. Det er lige meget. Ja, skriv det i kommentarerne. Ja, gør det. Og ja, jeg skal op og fyre ham herned. Jeg skal lige op og fyre ham herned. Kom her, jeg skal fyre dig ned. Kom her, jeg skal fyre dig ned. Med min aimbot missiler. Okay, der er et jetfly herude på banen. No, Valter. Hvad er der? Der var en, der gik under. Markus, jeg er på vej hen til din base. Skifter. Ja, Markus, tag dit skjold på. Tag dit skjold på. Why? Fordi at så kan Cram Target ikke ramme mig. Okay,
Se en bil. Jeg lander ude på din helikopterting. Kom nu. Ja, jeg prøver at lande. Kom herud. Markus, jeg er lige herude. Du står der med din stinger. Nej, jeg kommer ikke derover. Du står der med din stinger. Du tænker at skyde mig med den. Du skyder. Okay, jeg flyver væk. Okay, skal jeg snipe dig? Skal jeg snipe dig? Men nej, Markus. Okay, så Markus, lad være. Fuck dig. skyder sgu ikke på dig. Jo, du har lige ramt mig. Ellers er der en eller anden... Nej, ikke slet ikke. Det var ikke mig, det der vælter. Jo, det var din target. Ja, men det var ikke mig, der sad i den. Ja, wow. Jamen, det var fordi, du sluttede dit skjold til. Nej, fra. Ja, og hvad er der med det? Fordi ellers så kan targeten ramme mig. Det her, det er det, jeg hører fra, når man går ud. Blæ. Det er lidt til det, jeg hører fra dig. Men, Ida, så skriv ned i kommentaren og like og subscribe, okay? Hvor lang tid har du optaget? Næsten en halv time. Skal vi ikke snart stoppe? Eller vil seerne se videre? Skriv det ned i kommentarerne. Nej, fordi at så går der nærmest en dag efter. Ja, men så kan vi optage længere tid. Skriv ned i kommentarerne, hvor lang tid vi skal spille næste gang. Markus, sæt lige dit skjold fra. Nej, til. Det er til. Nej, det er. Dit skjold er ikke til. Nu er det. Jo, nu det er faktisk. Markus, Ja. kommer du ned på landingsbanen? That is my chance. That is my chance. Kommer du ned? That is my chance. Nej, Markus, lad være. Markus, lad være. Lad være! Du lægger. Nej, jeg gør ej. Kom nu bare herned. Godt. Ja, jeg er på vej, så du ikke. Nu skal vi ud og fyre nogle helikopter ned. Nej, der er nogen, der prøver at dræbe dit skjold. Valder, kan vi godt snart stoppe den? Bare Valder. Hvad sker der? Husk at like og subscribe. Nå, der er en... Husk Markus, at skyd like. efter ham. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke se ham. Jeg kan ikke skyde efter ham. Valder, jeg hopper ud. Nej! Jeg har hoppet min faldskærm ud. Nej, hvad sker der for mine aimbot-missiler? Hvad sker der for mit aimbot? Ja, kan vi ikke godt det? Nå. Men kan vi godt snart stoppe videoen? Jo. Jeg capture det flag. Husk at like og subscribe. Valder, tror du at YouTube laver det der rundt om din
subscribe-button, når vi siger like og subscribe. Nå, men Valders mål er at blive stor YouTuber, så jeg synes, I skal like og subscribe. Det er nu ikke Synes du lige godt, det Valder? Det er det drøm. det er det faktisk ikke. Kan du overhovedet finde ud af at klippe i videoer, Valder? Ikke rigtigt. Hvad? Ikke rigtigt. Valder? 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 Hvad? Jeg vil godt spille noget andet. Nej, mine missiler, de er tør. Jeg vil godt spille noget andet, okay? Så lad os lige. Ja. Men det skal være noget andet end Bloxroot. Saber Showdown. Hvad? Saber Showdown. Nej, det kan jeg ikke spille. Hvad med Bed Wars? Nej, ikke Bed Wars. Det er kedeligt. Strongest Battlegrounds? Jeg ved ikke, hvordan man spiller det på computer, så. Nå. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde noget. Pet Simulator X? Nej, jeg skal lige tænke. Bed Wars. Jeg ved, hvad vi skal spille. Og til viewerne, min fanden larmer ret meget, så det skal ikke give til jer. Vel, Valder? Build to survive. Hvad? De skal ikke tage sig af, at min familie larmer lidt. Nej, hvad er det her nu? Skal vi ikke spille et horror game? Nej, ikke horror game. Jeg hader horror games. Ja, det gør jeg faktisk også. Jeg hader de her ting. Skal vi spille Break-In? Ja, break in, ja. Ja, join mig. Bad Wars. Hvad er du, Kid eller Adore? Skal vi ikke spille toren? Nej, vi skal være høje. Vi skal være hard. Vi skal være dårlige. Hvis du er det, så er jeg... Okay? Så er jeg... Hvad? Hvis det er, du er det, så er jeg bare nu. Med chipsposen. Så er jeg også. Sport? Ja, det er sport. Nej, jeg vil være en medic. Nej, jeg vil være det her. Jeg er den med battle. Jeg er lige her. Jeg står lige foran dig. Kom, Valder. Men det er hard. Jeg har et battle. Yes, jeg ved det. Ej, jeg vil se det selv. Nej, Markus. Kom vi ind i den samme? Ja. Kom, Valder. Hvor er du? Nej, vi går ind i den her. Klar. Ja, vi går ind. No, vi skal ikke sige. Ja. Hvad gør spændt? Ellers så gør jeg. Easy. Easy. Vi er fuld i den her bus. Ja. Oh, shush. Bad was and result. Is Bed Wars die? Gaming trip has been at this Has been disappeared. we lost. Jeg har mit bed her. We lost the car. Sorry, fordi det larmer lidt her. Hvad? Larmer vi ikke lidt for meget? Nej, det tror jeg ikke. Hvorfor? Nej, hvad? Markus, hvordan er du? Når du er helt bagved. Jeg er en af de forreste. Has fallen. Hvad har han?
Hvad har han? Fælden. It's hauling. It's hauling. Get indoors. Ja, nu jeg er inde. Ja, det er jeg ikke. Yes, go! Vi er i gang med at rebooting power. Det er jeg i gang med. Rebooting. Hvordan gør man det? Man skal bare trykke på den her rebooting power. Men den er i gang med at charge op. Oh, poweren gik off. Oh, head to the no. Take me to your home place. Bruh. Wherever. Oh, hell no. No. Hold op. Hvad? Når vi er færdige med det her game, så gider jeg ikke at... Så ja, Så stopper jeg. Så gider jeg ikke. ja, det gør jeg også. Oh, Jeg har mit bed her. så slå alle på en måde. Hvor står en fange, der er en gammel mand. Jeg er så flot. Punch. Ja, vi skal ind i gym. Ja, vi skal bare i gym. Jeg skal være hurtig. Hvad er det, man skal? Ja, jeg er i gang med at løbe. Nå, jeg kan få pizza. Gimme. Du bliver tyk af det. Ja, men man får også noget styrke. Hvor er du vel? Jeg er heroppe ved træningsstedet. Jeg har den der energidrik. Okay, nu har jeg level. Så skal jeg gøre det her. No! No. Ah! Hvad er det? Det var min mus. Der er nogen, der fejler det der. Hvad skal man da? Jeg træner. Der er nogen, der er i gang med at fight dem der derovre. Du skal ikke gå derop, fordi så dør du. Has fallen. Der er sygt mange, der dør, fordi de fejler dem der. Det er nok noget... Ja, nu skal jeg over træne fart. Jeg skal være hurtig. Ja, det skal jeg også. Så kom heroppe til... Yes, jeg træner lige. Det gør jeg også. Så. Men viewerne skal skrive i kommentarerne, hvad de godt vil have, vi skal spille Ja. næste gang. Prøv at tænke, hvis vi vinder det her. Ja, det kunne også være fedt. Men i hvert fald så like og subscribe, hvis I kan lide den her kanal, og hvis Valter han skal lave en top question. Så vi ses ikke i videoen. Men Markus, du skal da ikke gå endnu. Nej, ikke helt. Men lige om lidt. Når min mor skal ind og støvsuge værelset, så skal jeg jo. Men så kan du jo bare gå ud i din stue. Nej, for der sidder min store søster, og der kommer sådan en personlig information ind på YouTube, og det skal jeg helst ikke være der, så. Åh nej! Oh! Sy. No. Evil news. Sorry, Larry's body been missing.
Skal vi Larry? Jeg er på forhuset. Nej, det er mig. Nej, det er det. Jeg kan ikke se dig. Jeg er også på forbilledet. 1, 2, 3. Scary Mary later. Our new leader is Scary Mary. Åh nej! De er der lige om lidt. De er der lige om lidt. Hvor skal vi hen, Valder? Vi skal ikke være inde i træningsstedet, fordi det lukker. Hvad laver han der? Han skal ud. Jeg står heroppe. Jeg står heroppe. Nej, jeg har en ko. Kom her, Valder. Nej, jeg vil også gerne have et koben. Jeg har det bedst. Åh nej, nej. De kommer nu. De er der lige om lidt. Hvad skal vi? Kom med mig. Shit, jeg er bange. Hell no. Kom herop. Jeg gemmer mig heroppe. Er de her? Ja, de er lige dernede. Mary, Scary. Jeg går ned og fighter. Ja, det gør jeg også. Kom Men de har allerede defeated dem, altså. Amen for helvede. Anden wave, hvornår kommer det? Good job. Good job, man. Oh, this mustache. Hvorhen er... Wave 1 ud af 3 kom til mig. Og nu kommer det 1. Yes, kitchen, det er åben. Hvad skal man med? Nej, du skal ikke gå derind. Der er kokken. Åh nej. Nej. Sorry for det, men... ja, de der, de skal jeg have. I will have the money. Jeg skal ind i shoppen. Og have et koben. Hvorfor? Jeg skal have... Hvor mange penge har jeg? Jeg har 30. Kan du godt købe mig et koben? Men hvordan giver jeg det? Hvad valgte? Hvordan ligger det bare på jorden? Eller? Sådan der, tag den. Tag det. Jeg kan ikke. Kan du give mig nogle penge så? Hvor ser mine pengene egentlig? Hvad? Der ligger penge. Nu her, og så er der også ovenpå. Nå. Der er også ovenpå. Jeg går lige udenpå. Jeg går på træner. Yes, penge. Ja, jeg har fundet en cookie, tror jeg. Hvad er der, Bella? Jeg fandt bare lige noget, der var brugbart. Men har Tak. du ikke et koben? Men jeg skal ind og købe et, og jeg skal skynde mig. Jeg har level 2 styrke. Jeg fik et sølv. Hvor blev det af? Hvor blev det af? Hvor blev mit koben af? Bro, du mener bare
bare ikke, at jeg er blevet skammet. Det er det. Sikkert. Jeg skal have speed i hvert fald. Det er nok det, der er vigtigst. Nu skal jeg sgu også. Treadmill. Ah, jeg er ikke så hurtig. Alle sammen skriv nede i kommentarerne, om jeg skal gå hjem. Skriv nede i Jeg har level 3 speed. Hvis I har været i Norge, så skriv om det var sjovt. Eller bare skriv, hvordan I har været i før nede i kommentarerne, hvis I har, altså hvis I har været i Norge. Men jeg håber i hvert fald, at I havde det godt der, hvis I har været der. Synes du ikke også, det Valter? At hvad? Vi håber, at de har det godt, hvis de har været i landet længe, ikke? Så håber vi, de har det godt der, ikke? Ja. De har et andet land i nu, ikke? Eller Norge. Ja. Når I ser videoen, så er jeg Norge. Jeg skal fremad. Jeg vil træne. Og skriv ned i kommentaren, hvis I godt kan lide at se det her. Vi skal ud derfra, Markus. Ja, Hvad laver han? hvis I godt kan lide at se det her, så skriv Wave 2 kommer lige om lidt. Og hvis I ikke kan lide det, så ikke skriv det. Og jeg går herind, Valter. Valter, men bliver du logget inden her, Valter? Det er jo smart. Nej, det gør du ikke. Hvorfor ikke? Jeg tror, du dør, hvis du bliver derinde. Kommer de ikke snart ned, eller hvad? Valter, kommer du ned? Vi skal jo tage den. Spamklik den her. Det er her nu. Jeg løber. Okay, der er mange. Men de bliver bare one-shot. Bare One punch man. Maja has bolden, og det er hende, der har gjort mest skade sidste gang. Jeg har ikke gjort mest skade. Nu kan vi komme ind og træne igen. Yes. Ja, yes. Oh, yes. Efter det her, så træner jeg op til det andet. Jeg vil se, hvad min ven. Jeg tror, vi vinder. Er det ikke kun til væk? Bare vel. Okay, du er faktisk hurtig. Er det ikke til wave 3, vel? Og så har vi vundet. Bare vel. Det her, det er ikke engang en god. Men vel, når man har klaret wave 3, og spillet så færdigt. Bare vel. Hvad? Når du har klaret wave 3, er spillet så færdigt. Nej, så er spillet ikke helt færdigt. Hvad skal man så bagefter? Det aner jeg ikke. Kom så, jeg er så tæt på at få det. Nej. Hvor mange gange har du egentlig spillet det? Ikke særlig mange gange. Men jeg er ret god til det stadig. Hold da op, det er roligt. Jeg føler, at jeg løber i virkeligheden. Kom så, jeg er så tæt på. Ja, jeg er også snart til på. Yes, jeg fik level 4. Jeg nåede lige præcis at få level 4. Gjorde jeg. Det gjorde jeg. Hvad er det? Det var meget power, der er i huset. No power. Nu kan de træne mere. Ja. Jo, man kan jo bare godt træne. Nu skal jeg bare have max i det her. Er max det 4, hvad? Ja, max det er 4. Hvor meget har du af det her? Altså, jeg har 2.
Du har Ja, også ja. 2. Ja, vi bare don't care med, hvad vi skal. Vi gør bare det her. Ja, det skal vi i hvert fald gøre først. Jeg går op til styrke 3, hvad gør, så bliver jeg ikke i gang. Jeg gør det her op til styrke 4. Gør du? Ja, Why? fordi det er smart. Fordi så kan man slå mere. Så kan man slå hårdere. Ja, ja. Men det er kedeligt at stå her. Jeg får ikke styrke. Jeg gider ikke. Jeg får styrke. Ja. Så viverne bestemmer selv, hvad de gider at se på. Vi kan ikke se, hvornår at waven den kommer. Nå ja, det kan man jo faktisk godt. Nej, det kan man ikke. Men alle sammen smuk på den her. Okay, skriv noget i kommentarerne, hvis I godt kan lide. Det er meget reelt reklame for, at I skal subscribe og like. Ja. Men også, kan du egentlig ikke lave noget website? Fordi så kan folk købe det nu. Nej. I hvert fald ikke lige nu. Er det, Jeg laver det. Måske laver jeg det. Måske laver jeg det, når jeg rammer 10.000. Så. Nej, 100. Nej. 10. Du rammer nok aldrig 10.000. Hvad? Jeg håber, ja. Men jeg ved ikke helt, om du gør. Jeg tror egentlig ikke, du gør. Who have 4 punches? Wave 3 kommer vel. Den når lige, yes, den når lige præcis at få level 3. Skynd dig ud, skynd dig ud, skynd dig. Speed Racer, Speed Racer. Okay, jeg tror faktisk ikke lige, måske jeg kommer til at være med til den her wave. Jeg kigger, hvad der sker herinde. Nej, nu kommer de vel. Hvad? Hvordan siger der, at der er 0 power? Og hvordan kan de der så komme? Hvordan kan det så komme det der på os? Ja, det ved jeg ikke. Det er urealistisk, og jeg gider ikke. Åh nej. Åh nej, åh nej, åh nej. Nej, tid til at svinge, tid til at svinge, Valter, og tid til at stå, Valter. Åh nej, der er en boss. Valter, vi står bare her og chiller. Valter, du må ikke dø. Snippy Ohio Sigma. Snippy Ohio Sigma. Au. Nej, nu er det bossen. Hvad? Hvordan kan jeg gøre det? Nej, hvad siger viverne? Er det her sjovt? Hvad siger viver? Nej, Valter, det her gider jeg ikke. Au. Nej, det går ikke. Jeg gider ikke det her mere. Så Valter, vinder vi snart. Nej, ja. Valter, er du lovet? Ej, ikke helt. Og ham her, han skal da godt nok blive slået mange gange, for at han dør. Kom så, kom så! Han er så tæt på at dø! Ah, ja! Wow. Han døde! Nu skal det ind og trænes igen. Shit, det var tæt på, mand. Hvordan derovre? Hvad? Hvordan kommer du bare med den samme derovre? Hvad mener du? Du kommer i hvert fald. Kom så! Ja. Valter, Nej, hvad? What? Nej.
That's enough. You brats. Haven't you? Vi får 20 lån. Nej. Eller vi er fanget. Nej, det tror jeg ikke. Yes, yes. You are incredible. But now it's time to see you what's working on here down there. Normal anything. Jeg tror ikke, vi kan komme derind endnu. Nej, jeg tror, der kommer endnu en boss. Det er hende der... Jeg tror, jeg går herop. Okay. Jeg står også lige heroppe. Jeg kommer. Nej. Det er så Jeg cool. kommer lige om lidt igen. Ja. Ej, jeg tror ikke engang, der er plads til queso herinde. Hvis I kan lige lægge for det, så like og subscribe. Jeg vil have den. Skriv noget i kommentaren. Hvorfor kan jeg ikke have den? Det er fordi, du er dum. Det der, det er ikke cut on YouTube, man. That is no one. Skal vi... No, bro! Skal vi slå den her? Ja, ret godt. Skriv alle sammen, skriv noget i kommentarer. Så. Nej. Alle sammen skriv L nede i kommentaren. Nej, bro. No, så skriv W. Jeg skriver W. Jeg starter også med W. Kan man gå videre? Det tror jeg ikke. Shit, der er lidt. Nej, jeg er bare toxic til hende. Jeg er toxic til hende. Jeg synes altså, hende der Mary, hun... Hvad? Det er kun mig, der står der på bordet. Ej, jeg ryster i buksen. Kigger du på mig, vel? Ej, de står og griner af en. Hvorfor kan jeg ikke? Optager du stadigvæk, Valder? Ja, Valder, hvor lang tid har du optaget? en time. Oh, hell no. Take it. Take this, take this, take this. Take this. Oh, heck no. Heck no. Oh, shit. Nej, hvad laver ham der? Oh, nej. Kom så. Take. Bow, bow. Alle sammen prøver at slå den. Au. Red stained for me, okay? Hun går i trekanter, bare med det. Så du kan bare stå i midten af det her, og du bliver ikke ramt. Nå, det er godt. Oh, Au. så. Let in. Me, okay. Hvad er det? Good why not you need to be faster and strong. Okay.
Den her, hun dør nu. Jeg har ikke engang lyd på det. Au, au, au. Nej, jeg døde! For helvede! Markus, lad bare slut videoen. Hvad? Nej, det er kun fordi du gør. Ikke slut videoen. Vi skal lige se, om jeg kan vinde. Okay, men hvordan kan man ikke spectate eller et eller andet? Ja. Nej, jeg er lukket. Jeg er så lovlig. Og noget med. Den her gang vil jeg være den med slikkepinden. Det her, det er så easy. Ej, det er nerd. Mufasa. Ej, Markus. Man kan købe en admin. Man kan købe The Hacker admin phone. Så kan man bare lige skrive /kill boss. Sikkert. Markus, døde du? Er du i live? Nej, jeg er stadigvæk i live. Jeg skal finde superbilen. Vi slutter. Så slutter vi. Jeg vil være dreng. Nej, den der pige med slikkepinden. Hvad sker der? Hvad sker der? Og sidste gang, så har vi vundet. Yes, go! Tid til finale. Oh, Tekno. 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 Du var så meget. Ja. Nej, ikke blåvalder. Jeg ramte en gang til, så blev det. Ja. Og det håber jeg ikke, jeg gør nu. Er det? Skriv det ikke. Håber jeg dør af det her. Yes, jeg er ikke død. Nej! Nej, jeg døde. Nå, slut videoen med. Husk at like og subscribe. Ja, husk at like og subscribe. Vi ses!